Hej, så er vi kommet til del 2 af vores lille serie omkring, hvordan vi har indrettet vores fiskekajakker. Og det er også, der skal vi snakke om marineelektronik. Yep. Fiskeelektronik, det kan jeg godt lide, og det kan jeg snakke længe om. Så er seerne advaret. Så vi er tilbage i carporten her til et ordentligt skud om elektronikken. Det er klart, at det første, man ser, når man kigger på min kajak, det er selvfølgelig de her to gigantiske skærme. Og ligesom de siger i tv-køkkenet, så har jeg snydt lidt, fordi ja, jeg arbejder for Garmin, så jeg viser selvfølgelig de vildeste løsninger, man kan komme op med. Man behøver ikke gå så langt, som jeg har gjort her, men der kunne sagtens her sidde en eller to 9-tommer. Rigtig mange livescopes rundt omkring i verden bliver brugt på 9- og 10-tommer skærme. Min egen oplevelse, helt subjektivt, er selvfølgelig, at man har, altså når man går ind i det her livescope-fiskeri, og i det hele taget erhverver sig noget nyt marineelektronik, så oplever man en kæmpe, kæmpe verden, der åbner sig for en. Men jeg vil også bare sige, at altså, uanset hvor man ligesom lander, hvad man har af muligheder, så det vigtigste er at komme ud og fiske og lære at blive dygtig til at bruge det, man har. Et af de helt store dilemmaer, når man rækker sådan en kajak her, det er, hvor sætter man sine skærme? Langt de fleste, de vælger at sætte dem herude på siden her. Der skal man jo være opmærksom på, at dels sidder de lidt i vejen. Det giver også lidt ubalance i kajakken. Det er træls, når man skal lande fisk og så videre. Så alternativet er, at man sætter dem her foran pedalerne, men der bliver så bare en afstand her, som gør det svært at nå at betjene sine blotter. Det kan være et problem, når man lige hurtigt skal skifte et zoom-niveau eller en indstilling. Nu, jeg har så sat dem her på den anden side, og det har jeg gjort, fordi at jeg ved siden af sædet her har en Grid 20, som er et lille knapbetjeningspanel, som gør, at jeg lige hurtigt kan betjene mine plotter, når jeg har brug for det. Griden her gør, at jeg uden at skulle slippe min fiskestang og uden at skulle fjerne blikket fra skærmen, kan eksempelvis zoome ind og ud på min livescope-skærm eller på kortet med det lille joystick her. Piltasterne herop, der skifter jeg mellem de to skærme her, og så har jeg hernede nogle softkeys, som man kalder dem. Og der er det simpelthen sådan, at når jeg er på en given skærm og holder knappen inde, men så gemmer den simpelthen det som min preset. Så det vil sige, så kan jeg altså lynhurtigt skifte imellem, hvad jeg har på skærmen. Det kan for eksempel være, når jeg padler derudad og primært er fokuseret på mit ekkolod, så kan jeg lynhurtigt lige skifte til søkortet og for at se, hvor jeg er, og så tilbage igen. Sådan en monteringsbøjle, som mine plotter sidder på her, den kan man jo lave selv, hvis man er snil eller man kender en smed. Jeg har valgt at bestille en i USA, der er lavet lige præcis specifikt til den her kajak her, fra en butik, der hedder Dugout Fishing. Den er super nem at montere, bliver monteret bare med sådan nogle fingerskruer, som går ned i det track, som medfølger kajakken her. Jeg synes, gridden er en rigtig god løsning for et af de mest fundamentale problemer, man har på sådan en kajak, nemlig hvor man skal sætte sine skærme. Man skal være opmærksom på, at den er kun kompatibel med GPS-map, så hvis man har muligheden, er det en super løsning. Jeg vil sige, hvis jeg havde EcoMap-serien, tror jeg stadig, jeg ville sætte dem her foran. Det vil så bare kræve, at man trods alt lige lænede sig fremad for at betjene sine skærme. Til kastefiskeriet på livescope, der har jeg 2 ton stusere. Den ene kører i perspective mode, som er det, man kan se herover. Der ligger ton stusere ned på siden og slår ud i sådan en bred vifte, som vi ser her. Især på større søer, dybt vand, er det en fantastisk hjælp til at finde fiskene i de frie vandmasser. Finde et stort signal, som man kan sejle op til, og så fiske på den direkte. Og det gør man på forward, som er den præsentation, vi har herover. Og så har jeg fundet den fisk, jeg gerne vil fiske til. Så sejler jeg ind på den, får den ind i kejlen her, typisk på en afstand af 10-15 meter, og så fisker på den, hvor jeg kan se både fisk og agn. Og det er klart, at præcision er alt i det her. I øvrigt er det i den her sammenhæng en kæmpe ting med det her 360-drev, der er på Hobie-kajakken her. Fordi man ligger typisk ikke helt optimalt i forhold til lige den rigtige kastevinkel osv. Og der er det bare guld værd at kunne dreje selve drevet her, og bare lige ændre vinklen, så det hele bliver helt perfekt.
fisker man i en uklar sø eller noget andet. Altså, det, uanset hvad, det er så afgørende at fiske helt præcis til fisken. Når jeg siger præcision her, så det drejer sig om, det er, at man skal kunne se sin agn og fisken på skærmen hele tiden, fra den lander og når den synker ned mod fisken. Og så gælder det om at præsentere den i en afstand, hvor fisken ser agnen, men ikke så den bliver skræmt af den. Og lige så alfa og omega er det, at man får præsenteret agnen i det vindue, den ligesom er orienteret mod, som er over og lidt foran øjnene. Så stuserpålen her, den er jo drejbar, fordi jeg skal jo kunne søge omkring her og finindstille, når jeg har fundet en fisk. Og håndtaget her er også det, jeg kaster efter, når jeg kaster ud til fisken. Mens agnen synker, der gælder det jo om at holde både agn og fisk inde i keglen. Men typisk så driver man jo en lille smule, eller vender sig lidt. Så der, samtidig med, at man fisker, så skal man altså lige en gang imellem lige justere lidt, så det hele står helt skarpt. Jeg har valgt sådan en JKB transducer pole i aluminium. Den gør jobbet fint. Der findes jo en lang række muligheder. En anden super fed løsning er den, som Jens bruger, som hedder Kaiser Edelstahl. Tysk rustfri super kvalitet, som jeg ved, han er rigtig glad for. I forhold til transduceropsætningen her, så som nævnt har jeg jo min perspective transducer, der ligger ned på siden her, og min forward, som jeg bruger til at fiske på fiskene. Med den her opsætning har jeg jo lagt vægt på kastefiskeriet. Lægger man vægt på vertikalfiskeriet, altså hvor man sejler ind og ligger, ikke på afstand af fisken, men direkte ovenpå den, så vil mange vælge en opsætning, hvor man måske undværer perspective transduceren her, men i stedet for har en PS30 transducer, som sidder den anden vej. Så har man altså et kryds, hvor PS30 sidder den ene vej, LiveScope den anden vej, og så kan man altså ramme helt præcist oven på fisken, og også have en mulighed for at se, hvilken vej fisken svømmer, hvis den stikker ud af den meget smalle LiveScope-kegle. Det er den opsætning, som Jens har valgt og er glad for. Nu skal vi kigge lidt på de installationer, der får det her til at køre rent strømmæssigt, og hvordan tingene er forbundet. En rimelig stor ting i det her, det er selvfølgelig batteriet, hvor Jens har valgt en løsning, hvor han kan flytte sine batterier og faktisk alt sit grej rundt mellem forskellige fartøjer. Så har jeg valgt her at have et fastmonteret batteri. Det er et 100 amperes lithiumbatteri. Lithium er jo bare en kæmpe revolution på så mange måder i vores samfund, og det er det altså også i det her fiskeri. Sådan et lille batteri her på en 6 kilo. Der er altså strøm nok til at drive alt mit elektronik i en slag på tasken 20 timer eller noget i den dur. Så det er dejligt. Man skal være opmærksom på, når man sammenligner ampere-timer mellem de gammeldags blybatterier og lithium, at der er meget mere, ligesom i praksis, meget mere juice i et lithiumbatteri. Det er nærmest dobbelt op, altså nærmest dobbelt op i drifttid i forhold til et tilsvarende blybatteri. Jeg har trukket som alt et godt tyk kvadrat. Jeg har valgt 16 kvadrat kabel, altså rigtig, rigtig tyk kabel. Hernede ved batteriet har jeg dels stik til oplader og en hovedafbryder, så jeg kan slå strømmen til og fra. Grunden til, at man skal gøre det, er, at generelt på en båd, kan der meget nemt i ens netværk være noget, der trækker en lille smule strøm. Og det vil jo så dræne batteriet med tiden. Det er der ikke på min kajak her. Men hvis elektronikken står med strøm på, så vil man også få et IR-problem. Altså man får IR i stikken og så videre. Så der skal simpelthen være en hovedafbryder. Sådan et moderne batteri her, der sidder jo en BMS indeni, altså en lille enhed, som holder øje med det hele. Og der er ikke noget display på den, men den har Bluetooth. Så har jeg bare en app her, og så kan jeg inden fra min sofa se ladestand og så videre, så jeg ved, om jeg skal ud og lade op, inden jeg skal ud og fiske dagen efter. Det er for at få vægtfordelingen i kajakken rigtigt, at mit batteri står hernede for enden. Men al elektronikken er forbundet op foran. Så det vil sige, at mit kabel er så trukket hele vejen herfra og op i rummet foran her.
Alle forbindelserne ligger som sagt op i det forreste stuerum her, så lad os tage et kig på det hele. I forhold til at få trukket kablerne op i stuerummet her, der har jeg altså valgt at inddrage et par af stangholderrørene her. Det er faktisk en fremragende løsning. Hvis man bare lige borer et hul her, så kan man jo komme ud af rørene her, og det bliver jo en vandtæt gennemføring, det vil sige, der kommer ikke vand ind her. Hernede i bunden, der ligger mine to LiveScope blackboxe. Man kan se her, at de er markeret. Den ene med perspektiv, den anden med forret. Mine installationer, de gemte vejen her bag den plade her. Det er ikke en, der medfølger. Det hedder en Percy Plate. Den er lavet præcis til den her kajakmodel her. Og det er jo altså en mulighed for at få fixeret mine installationer på en god måde, hvor de gemte vejen bag pladen her. Lad os prøve at se, om jeg kan få den ud her. Og så lige vise jer, hvad der er bag på pladen her. På bagsiden af Percy-platen her, der har jeg lavet en installation, som, ja, den svarer jo fuldstændig til, hvad man kunne finde på at sætte i en almindelig fiskejolle. Det er en sikringsboks her, hvor de kabler, som vi så komme ned fra batteriet, de er sat på her, plus og minus her, og så de enkelte forbrugere er forbundet her. Det hedder en Blue Sea sikringsboks, det er sådan en helt klassisk sikringsboks, den her. Og der sidder altså fladsikringer her. Man kan sagtens klare sig med de almindelige sikringer, som sidder på kablerne normalt. Jeg synes bare, det er rart, at med det her, der har jeg en ligesom sikringsløsning. Der er totalt overblik over hvad her, hvad der er monteret hvor. Jeg har det selvfølgelig markeret på låget her. Og så skulle der ryge en sikring, så har jeg lige en pose her med de sikringer, jeg skal bruge, så jeg kan skifte og fiske videre. Den anden ting, vi har herover, det er NMA 2000. Det er jo sådan, på sådan en båd her, der er der to netværksformer, som elektronikken bruger til at kommunikere mellem hinanden. NMA 2000 tager sig af alle taldata, altså det, der ikke kræver den store båndbredde. I det her tilfælde er det grid. Den er monteret med NMA 2000. Den kan også forbindes trådløst til plotter. Jeg har lavet en NMA 2000-løsning. En anden ting, som jeg har forbundet til mit NMA 2000-netværk, det er sådan en fætter her, en Steadicast, som er et lille elektronisk kompas. Vi kender jo alle sammen det der med, når man ligger og driver i en jolle, at så ved man ikke, hvilken vej båden vender. Og med sådan et elektronisk kompas, når man nu er i gang, når man nu har NMA 2000-netværk, hvis man har sin egen jolle, så er det bare guld værd med sådan et lille kompas her, som kan fortælle en, hvilken vej båden vender. Grunden til, at det er relevant, er, at en GPS kan kun vise retningen, hvis man har fart på. Hvis man ligger stille ved en GPS, ikke hvilken vej man vender. Noget af det funktionalitet, som jeg opnår med at have et kompas i min kajak, det er sådan noget som det her, hvor jeg kan have sådan et lille ikon her på min skærm, som dels viser, hvilken vej båden vender, men jeg kan også se mine to LiveScope-transducer. Der er også kompas i, så man kan altså se her, perspective, det er det brede, og så forward, inde i midten her, den smalle kejle her. På min søkortskærm her, der kan jeg jo fuldstændig perfekt se, hvordan jeg reelt vender i forhold til kortet, og igen får jeg vist de to transducer kejler her. En sidste ting, jeg lige vil nævne ved elektronikken her på min kajak, det er sådan et par walkie-talkier her. Det er klart, når man er ude på vandet, er der er masser af måder, man kan kommunikere på, hvis det er det, man vil, også med en mobiltelefon. Men jeg synes, at jeg synes, det er super hyggeligt, hvis man er ude med en marker. Det der element med, at man ligesom bare, når man lige har en hånd fri, bare lige trykker på knappen, bla bla bla, fortæller et eller andet, lægger den, og så kan man jo høre hans svar, når han får hænderne fri, og lige kan sende et par ord sted. Nu nævnte jeg før den ene type netværk, som var NMA 2000. Den anden type netværk er det, vi kalder marine netværk, altså i virkeligheden Ethernet. Man kan se her, jeg har trukket et kabel direkte mellem de to plotter her. De deler alt det, der kræver noget båndbredde, det vil sige søkort, ekkolod og alt det. Det er lige meget, om jeg har det ene på den ene skærm eller på den anden skærm. Jeg kan vælge alt på hver skærm. Nu kan man se, at det er ikke super forskriftsmæssigt, det jeg har lavet her med sådan en opkvejling her. Men sådan et stik her, det kan man sagtens eftermontere. Så det er lige mit næste lille gøremål her. Det er, at jeg skal have lavet et skræddersyet kabel, der lige passer i længden her. Nu har vi jo snakket utrolig meget om LiveScope i den film her, men jeg har selvfølgelig også en almindelig transducer på min kajak her. Det er en GT56, som er topmodellen af almindelig transducer. Når jeg siger almindelig transducer, så mener jeg en transducer, som viser traditionelt, altså fishfinder-angulod, clearview og sideview.
Min GT56 transducer, den sidder nedenunder kajakken her. Der er sådan en gennemføring her, hvor man ved at trække en snor, kan hive hele transduceren op her, så den er fri af forhindringer, hvis man trækker kajakken på land. Den er faktisk, sådan en hobbykajak her, meget ejendommeligt, så er den faktisk forberedt til en transducer af et andet mærke end Garmin, men det er en meget, meget nem operation at skifte til den transducer, man nu har lyst til. Den bliver bare monteret med et par skruer og så en kabelbinder her. Så fik I den fulde tur rundt på min hobby, og næste gang, hvad sker der så, Jens? Ja, så kigger vi på min, og jeg har lavet nogle lidt andre løsninger. Det er selvfølgelig stadigvæk LiveScope og så videre, men jeg fisker en del flydring og foreningsbåd også, så derfor har jeg brug for et system, som jeg nemt kan flytte rundt mellem de forskellige fartøjer, som jeg har, og det er det, vi skal kigge nærmere på næste gang. Vi ses!